Nå, Gustav, så er der en lille halv time til, at vi skal over og fyre en mega fed koncert af i Aarhus Domkirke. Ja. Glæder du dig? Ja, det bliver mega fedt, tror jeg. Hvorfor synes du, det er sjovt at synge i drengekor? Altså, vi har jo et skide godt sammenhold, og vi er jo en stor familie, og vi hygger os sammen, når vi er på tur, og vi er ude og synge nye steder, og ja, det er jo bare skide fedt at være sammen alle sammen. Hvorfor jeg er begyndt? Ja. Jamen, jeg har spillet klaver i 3 år nu, og jeg er tit kommet i en situation, hvor jeg ville synge til noget, jeg spillede, men jeg synes bare, at jeg sang så forfærdeligt dårligt. Så jeg tænkte, hvor bliver man bedre til at synge? Men det gør man, da jeg havde så drengekor. Selvfølgelig. Ja, og så startede der, så skrev jeg til Henrik og kom ned og prøve at synge for ham. Og det er ikke sandt, det gik meget godt, så jeg kom med til basprøve, og så kom jeg med til Roskilde, hvor jeg så ikke skulle synge, men for at se. Ja. Det er godt. Vi er glade for at have dig med.